Ja, her har vi så Jack Stalker, som herr Fedtmule Brie Christensen har samlet. Lad os starte med fejl nummer 1. Bremseslangen fra kaliberen skal da ikke gå over forhjulet for at blive slidt og videre op hvorhen. Sikkert noget pis. Nå, fejl nummer 2. Speedometerkabel har vi her. Nogen der har set, man fører det op bag under skjoldet og ikke lige op under forgaflen. Så når man drejer hjulet, så sker der slitage på speedometeret. Hvordan fanden kan man finde på at sætte 2 skruer i frontskjoldet, hvor den ene sidder helt lige, og den anden knokkelspænder man på nogle nylakerede skjolde, så det flækker. Og lige lægge mærke til vinklen på de 2 skruer. Heroppe der sidder en spåndpladeskrue uden skive. Der har ingen funktion. Hvad fanden er det for noget? Samling af plastik. Slitage. Manden har brugt noget der ligner 4 timer på at samle det her op ved speedometeret. Så glemmer han alligevel at spænde greb. Hvad fanden er det for noget pis? Nå. Når man så drejer styret, så er plastikken gået i stykker herovre. Den hænger bare fast. Kan du ikke gøre det, og så lige ringe tilbage til mig? Støtbenet. Jeg er sammen med Michael lige. Skal det spændes? Det er frit valg, om det er Harley-stil, eller om det er bedstefar. Jamen hvad... røg gashåndtaget helt af. Jeg må lige sætte fast. Sådan. Har du godt taget mig en 10'er? Bagbrems. Hvorfor spænde det? Den bremser lige kun 30%. 30%, det kan kraftedeme ikke gøre det. Nej, bare stjerne gaffel. Det er frygteligt det her. Skal på scootergalleri den her, så drengene kan se, hvordan man ikke skal gøre. Bundpladen. Det kunne ikke finde ud af at montere. Den er ikke blevet monteret. Okay. Vi skulle have filmet det her fra starten. Ekstra stik. Et ekstra stik. Det er til en starter, der ikke virker. En stelforbindelse. Batteri der har han vist nok glemt at montere. Nej, det sidder i, men det er bare ikke sat fast. Jeg kan godt lide en samling af skjoldene. Det er kraftigt med, at ham kan vi sgu kors om år til mekaniker. Der har givet flest kvejbejere i år. Jeg kommer til at give flere. Ja, det er helt sikkert. Sagt til det mange fejl. Ærgerligt, vi ikke filmet fra starten. Okay, man kunne også ikke sidde og